Kører vi den helt i bunden, eller hvad? Ja, vi gør det. Den er alt for fed til. Ja. Kører du ud over den røde pastorn, eller hvad hører du noget? Det sorte træhalløjser der. Forhold til tog? Ja. Det ved jeg ikke, hvad er der stemning på. Vent dernede. Jeg kunne godt lige tænke mig at se, hvordan du gjorde. Ja, jamen det gør jeg. Så lige køre derned. Hvad? Vi kan bare køre derned. Vi stopper bare dernede. Det er fordi, jeg har kørt den tidligere, men det kunne være sjovt at se. Jamen jeg har kørt den dårligt. Er du sindssyg? Det er både godt og skidt at erfare med ude at køre. Det tror jeg, du kører bare. Stærk. Ja. Mig. Kæft, det er varmt, mand. Det kan noget. Jamen, jeg regner ikke med, at jeg skal sove imellem lørdag og søndag, fordi det er min søsters bryllup. Det er lidt svært at gøre noget der. Det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Altså, du presser citronen rimelig. Vi må bare gøre, hvad vi kan. Og bare en døgner, så er det lige derude. Vi skal nok gå. Lige snart du kommer på cyklen, så kører adrenalin. Så er der ikke problem. Så længe jeg har Jesper at køre bagefter hele dagen. Han kører passe lidt på dig og skubber dig lidt. Når jeg græder lidt. Og hold mit hår, når jeg kaster op. Ja. Kæft, der er varmt i dag, mand. Det er skønt. Helt sikkert. Det er fandme
Hvad? Nej, jeg giver dig bare lidt sekund. Den kommer vi til senere. Hold out, flat out. Hvad? Nej. Er I klar? Ja. Yes!
Ja.